men trods al teknikken, opfindelsernes klub, bollen over livets å. Ah, er bliver dog kvinden det bedste dig nu nogensinde er fundet på. Tænk, hvad der er tænkt på det hele. Kvinden har alt, hvad der skal til. Fryser man, så åbner hun sine varme arme. Hendes to små ottende dele virker perfekt i silhuet. Men kan også bruges, når man er træt. Hvis vi går længere ned, har hun to slanke ben, så hun kan frække afsted, når hun skal hjem til en. I, hvor er der tænkt på det hele? Selv hendes mund, der snakker løs, den kan man bare lukke med kys. Ja, kvinden er faktisk leveret så praktisk, at man må tage harden faktisk leverer så praktisk, at man må tage.